perfekt. Hvem har den her lille shorts? Ja, der skal vi i... Faktisk ikke noget. Ja, der skal bare snakke om, hvor fucking gråt der udenfor. Det er fucking godt udenfor. Det er sådan trist, at det er så dårligt vejr. I går der snede det fucking meget. Og nu er det bare sådan helt fucking trist. Så ja, det var rigtig fint. Men jeg var sandelig i dag. Det var fucking ubehageligt. Jeg fik røntgenbilleder af mine fucking tænder. Så jeg fucking er bølbød. Det er så trist. Det skal jeg lige blive ved, jo, tror jeg. Jeg vil lige komme ind i tag. Hvad synes jeg egentlig om mit outfit? Er det ikke sygt flot? Det synes jeg i hvert fald. Det synes jeg ikke, men